Mamma, jeg er kommet ud på min drømmeuddannelse. Alhamdulillah, jeg har ikke alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rabbi. Jeg ringer til familie og venner til hele verden og fortæller dem, min datter bliver læge. Alhamdulillah. Nej, mamma, nej. Det er ikke læge. Jeg er kommet ind på pædagogseminaret. Pædagog? Jeg laver vi. Jeg laver. Pædagog. Yalla, yalla! Masha Allah, tabarakallah. Din kop ser rigtig godt ud. Jeg kan sige, at du får en fantastisk fremtid. Mamma, prøv her. Jeg tror altså ikke, du kan læse min fremtid i en kop. Jo, der står her, at du bliver læge. Mamma, jeg bliver pædagog. Prøv selv se. Nej, mamma, jeg vil gerne blive pædagog. Koppen lyver ikke. Nå, det er fint. Du bliver læge. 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 Ethnica Dating. Dating for life. Hej, jeg hedder Aisha. Jeg er 22 år gammel. Jeg søger en god muslimsk mand. Du skal være troende, og du skal helst ikke gå op i materielle værdier. Og du skal holde et stort bryllup for min datter. Mamma, jeg sidder og laver en datingvideo. Okay. Ja, du skal kunne holde et stort bryllup for mig, som min mor lige har nævnt. Du skal have en stor lejlighed, hvor vi kan alle sammen bo i. Og det skal helst være i København eller Hvidovre. Ikke Ishøj. Ja, som min mor lige har nævnt, så vil det være godt, hvis du havde en lejlighed i København eller i Hvidovre. Det vil... Hellerup er også meget fint, faktisk. Ikke Ishøj. Husk det. Ethnica Dating. Dating for life. Hej, jeg hedder Aisha. Jeg er 22 år gammel. Jeg søger en god muslimsk mand. Det er vigtigt for mig, at du er troende, og at du hviler i dig selv. Og du må ikke være fra Iran eller Palæstina. Du må heller ikke faktisk være Somalia. Mamma, jeg sidder lige og laver en datingvideo. gør det bare. Du skal helst ikke være iraner eller fra Somalia. Du må helst være Egypter, faktisk. Ja, du skal helst være egypter. Men det er vigtigt for mig, at du stadig... Du skal have et rigtig godt job, så kan du forsøge min datter. Du må godt være læge eller advokat. Okay, så hvis du er en egyptisk advokat eller læge, og... Ikke bor i Jylland. Ja. Yalla, yalla! Mamma, alhamdulillah, det er gået så godt med min eksamen. Alhamdulillah, ya Rabbi, alhamdulillah. Habibti, mabruk, alf mabruk, ya Rabbi. Hvor meget fik du? Jeg fik 10, mamma. Kæmpe 10-tal. 10. Er det ikke vildt? 10? 10, mor, ja, 10. Hvorfor ikke 12? Hvorfor ikke 12? Hvorfor ikke 12? Hvad skal jeg nu sige til alle? Yalla, yalla! Mamma, Hvad har vi det? der er noget, jeg lige gerne vil fortælle dig. Hvad er det? Jeg har mødt en mand. Habibti, mabruk! Og jeg bliver gift! Hvorfor skal jeg blive sur? Jeg er så glad! Ej, hvor dejligt. Ej, hvor er det dejligt. Du skal giftes, Habibti! Ej, hvor er det godt. Hvad laver han? Er han læge? Nej, han er ikke læge. Han arbejder i Fakta, mamma. Fakta? Ja, Fakta, mamma. Jeg har det svært. Jeg har det svært. Fakta! Masha Allah, tabarakallah. Din kop ser rigtig godt ud. Ej, mamma, jeg tror ikke på, du kan læse min fremtid i en kop. Jo. Der står her, at du kommer til at få en rigtig god fremtid, og du kommer til at blive gift med en rig arabisk mand. Ej, mamma, jeg er stadig sammen med Peter. Ved du hvad? Koppen lyver ikke. Mamma, jeg er sammen med Peter. Prøv selv se. Ej, mamma. Lige her. Mamma, Kig lige her. khalas, mamma, khalas. Jeg går nu. Jeg går, mamma.
Der står her en rig arabisk mand. Hvor skal du hen? Der står en rig arabisk mand. Du bliver gift med en rig arabisk mand.